Du skal gå nu. Smut med dig. Jeg vil gerne have to kolde. Ja, så er det ude. Kom. Afsted med dig. Du skal ikke komme her. Du skal ikke være her mere. Du må da ikke slå på det. Jeg siger det stille og roligt. Du kan ikke slå på den måde der. Du skal ud nu. Hvad? Er det normalt? Nej, det er godt meget. Slå på det. Jeg kan godt prøve at se. Ja, det er godt klar på det, men kom nu. Skru dig væk. Det er sidste gang, du kommer her. Du holder dig væk. Jeg har ikke sagt til dig, at du skal smutte herfra. Jeg skal bare lige sige noget til dig. Så vil jeg gerne have min ting. Giv mig bare en spark.